Hej alle sammen, Sig Rust her, og velkommen tilbage til en episode af Bioshock 2, Middle of Stand. Og ja, jeg var nået her til, hvor jeg så skulle få mere Adam ud af den der krop. Er der nogen der? Nå. Mere blik. Er der en trappe derop? Jeg synes, jeg har aldrig set den der trappe derop. For at være ærlig. Hi, how are you? Jeg hører en det gav mig chok, det der. Fik han? Det fik han. Wow, den er så ikke forventet. Har jeg været her egentlig? Jeg tror lige, det er endnu en turret. Fresh water. Ja, jeg ved ikke, at jeg snakker lidt mærkeligt der. Men jeg har sådan, at der er et eller andet skjult et eller andet her sted. Jeg kan bare ikke se hvad. Mærkeligt. Men så var der en vej til. Jeg tror, der var en vej til, medmindre det her var den eneste. Kom, dø med dig. Tak. One shotgun hen. Are you freaking kidding me? Nå, så må jeg da bare købe noget. Når jeg tænker over, nu hvor jeg er fuld penge. Lad mig se. Kartoffelchips. Er der også kartoffelchips i det her? Are you freaking kidding me? Hvis I spørger, om jeg klarer mig godt med det her, så nej. For hvad er det, så får jeg lyst til at skyde ham der Big Daddy. Eller Lance. Lancer. Mr. Porter? Jeg ved godt, jeg ikke har så meget ammo eller noget, men det er et forsøg værd at give. Okay. Geofilsk. Ah, jeg havde glemt, at jeg havde den her. Du skal ikke gå i nærheden af mig. Jeg døde for første gang i det her spil. Jeg kan ikke fatte, at jeg virkelig døde en gang. Are you freaking kidding me? Kom her, Big Daddy. Hvorhen? Nu skal jeg min hævn, hva? Jeg synes, jeg trykkede, at Ben er blevet død. Lyder som mig, når jeg skal som en lille pige. Men skal også tænke på, at jeg spiller på hard. Så... god, nej. Ikke mere igen. Jeg har ikke flere skud. Jeg har ikke ladt den her. Det er den sidste. Hjælp mig. Stop dig selv. Hold da op, han har mange. Surprise! Han har godt nok mange. Spær. Det her er den bedste strat nogensinde. God. Kom nu, dø med dig. Hvor mange spærmer fik jeg? Fik ikke engang. En spærmer. Nej. Det er løgn.
I missed that spear ammo. Are you freaking kidding me? Jeg ved ikke, om jeg havde en heroppe, havde jeg? Jeg tænker, at de stod af den her. Jeg kan høre en eller anden random her. Tak for det. Lige hvad jeg brug for. Hey, jeg synes, jeg havde nogle penge, eller der manglede nogle penge her. Det var så ham. Har nogle trap rivet. Har jeg så. Yay, buddy. Hvis nogen spørger, så ved jeg ikke selv. Hvorfor køber jeg lige der? Nå. Men nu hvor jeg har laser, så... special beam cannon. Men for en sikkerheds skyld. Forkert. Min sidste. Rart. Jo. Jeg kan lide det. Det er det sidste, han bare lige glad og kigge på den. Jo. Den her skal jeg nok bruge lidt mere. Den er ret sjov at bruge. Og har ikke nogen skud til noget som helst næsten. Og sådan en lydeffekt. Det minder om Rift Gun fra Ratchet & Clank 3. Det var sjov at bruge. Jeg skal ikke der. Det er, hvad jeg laver. Er hun færdig? Hvorfor sagde hun ikke noget? Jeg har ikke hørt noget fra Eske i det hele taget. Nå, hvor er de døde kroppe? Der er en her. Special Beam Cannon. Special Beam Cannon! Tak. Hacking her. Jeg kan høre en skinne eller andet her omkring. Den er deroppe. Klappet. Ja, okay. Blufagus. Jamen altså, jeg står herovre, hvis du siger thank you. Ja, nu er du glad igen. Jeg skal ikke spørge mig, jeg ved ikke selv. Nå. Nu hvor det er den sidste, så ved jeg ikke om, at der kommer Big Sister faktisk i det hele taget, fordi... Det er jo en DLC, og jeg ved ikke om... Altså, det er jo sådan lidt efter hovedhistorien. Så det er muligvis ikke... Altså... Jeg bruger bare almindelig rivet, hvis jeg havde almindelig rivet. Okay. Hvem vil du søge den krop, der fløj ned? Okay. Hvor er den henne egentlig? Har den her? Men der var et eller andet her. Hvorfor har jeg ikke set denne før? Ja. Nu hvor jeg har gennemsøgt alt, så... Så det er det sidste. Okay, måske ikke den aller sidste korp, men... Jamen, så er den her. Tak. Jeg har brug for en for den sikre skyld. Måske den bedste idé at løbe mod ned mod vandet. Lad mig tage den her trap.
Stop. Tak. Jeg har et skud. Og den spiller på ham. What a great thing. Nå, han døde første forsøg. Ja, første slag. Hvor er de henne alle sammen? Stop med at lege Spider-Man. Du er ikke Spider-Man. Du er ikke en ægte Spider-Man. Det er kun Tom Holland, der er. Double headshot. Hvorfor siger du ikke noget, om du er færdig eller ej? Det er virkelig frustrerende, at du ikke siger noget. Oh god. Og en sidste. Jeg kunne hoppe herovre sidst, men... Stop! Lad mig nu komme op! Løb bare rundt om. Der var ikke noget. Nå, hvad skal jeg ellers... Cyclone traps. Are you freaking kidding me? Den har jeg på en måde ventet på længe i hvert fald. Men det eneste problem nu, det er, jeg har ikke... Jeg kan ikke... Tak. Jeg har ikke råd til noget som helst. God freaking... Ja tak. Hvor er den der egentlig? Den døde krop. Over there. Over there. Minst jeg ser en... Okay, jeg er lidt nysgerrig, men... Hvordan åbner man den her? Finder blik, det er den jeg har nu. Er det ikke? Jeg har ingen idé, hvad jeg lavede der. Jeg er helt ærlig, jeg har ingen idé. Men jeg kan lige så godt tage den sidste alarm her. Hvor? Oh. Ah, hvis jeg føler mig sikkerhed. Ligesom jeg allerede gør noget. Ja, det gør jeg nok forhåbentlig. Men det eneste problem lige nu, jeg har ikke så meget. Altså. Prøv at se på min. Ja. Men da jeg lige tager lidt tilbage, og så lige henter noget mere i for first aid, så det er det, jeg tænker på at gøre. Men har jeg egentlig searchet derinde? Der er så meget, jeg ikke kan huske, hvad jeg searcher, for det er... Hallade. Hey, var der noget her, jeg searcher? Hvor er udgangen nu hen? Okay. Den er så genial, den her, for at være ærlig. Ta-da! Okay, jeg skyder 3 skud med spær. Og jeg får kun 1. Er det ikke... Kaster hun ikke granat? Jeg synes, hun kaster en granat, men... Er der flere kartoffelchips? Are you freaking kidding me? Men har jeg flere... Space Pink Cannon. I flammeudgave. Hvorfor har jeg ikke set den anden før? God. Atom is a predatory substance. After exposure, a constant supply is required to maintain its effects. Hold da, før jeg er så dum nogle gange. Otherwise, the user deteriorates into madness. My plasmid, which releases the little ones from their servitude, is promising, but limited. It only works on the children with the slugs in their bellies. On an adult, Splicer or Big Daddy, you'll see rejection effect. Undesirable. But if the deterioration of mind and
body were reversible, if Adam's sickness could be cured, then its predatory nature would be no more. Jo. Det ser så grinerende ud, den der. For at være ærlig. Jeg vil lige bruge den lidt mere. Ikke som jeg allerede gør nu. Hvordan Bruce Splicer? Har jeg en buckshot? Hvornår pokker fik jeg den? Åh, jeg brændte dem. Den bedste måde at dræbe en Bruce Splicer på, det er så den her så. Stop! Du skal ikke angribe mig. Nej, jeg fik mindst dem alle sammen. Og jeg fik også Adam her. Tak for alt, lille sister. Jeg ved, om jeg skal mod Big Sister så. Jeg kan egentlig vide, hvordan vent, når jeg tænker over det. Jeg kan godt høre, der er et eller andet skinner. Hvorfor tænker jeg på, at der var armor her? Kan han sige... Oh my god. Gør han stadig det der igen? Jeg vil lige have noget first aid. Jeg føler mig usikker på, om det... Men det bliver ikke fad. Kan man skyde ovenover fra? Så det vil sige... Jeg er kun nysgerrig, men kan man gøre sådan her? Oh! Wow. Okay. Hvad skete der der? Holy freaking cry. Jeg græder. Men det vil jeg helst gøre til næste episode, fordi jeg har tænkt meget på at afslutte for den episode, og jeg aner ikke, om der kommer en Big Sister, så derfor vil jeg vise det til næste episode. Så ja, jeg håber, at folk har nydt den her episode, og vil følge med til næste episode, så til ses vi til en anden gang, ikke? Måske noget helt andet også, selvfølgelig. Men ja, til ses vi til en anden gang, ikke? Så hej!